dag er jeg så havnet nede bag Vange Kirke. Og jeg har mine høretelefoner på. Se om jeg kan få skulden an. Det ser sådan ud. Så har vi lige kigget ud over søen, og det ser ud som om der er ætter i, og herinde under, der svømmer et eller andet rundt, hvis du kan ramme det der. Det ser ud som om de er ved i vandet, men det kan da godt være. Der er fælles vandgang her. Det ser da meget hyggeligt ud. Men jeg er nu ikke sikker på at følge med. Så tager vi lige et kig ud over søen. Så tager vi her.